Jeg hedder Michael og beboer på Vesterbro i København. Vi er en række organisationer og beboere på Vesterbro, der arbejder for at skabe bedre forhold for stofbrugerne i vores bydel. Et af de tiltag, vi meget, meget gerne vil have, som man har 80 andre steder i udlandet, det er et fikse- og brugerrum. Jeg vil gerne bruge 2 minutter på at fortælle dig, hvad et fikse- og brugerrum er. Det er et sted, som skal konkurrere med gaden i dag. På alle punkter. Det vil sige, at man kan komme ind og indtage de stoffer, man tager i dag. Om man fikser dem eller ryger dem. Og hvilke stoffer det er, det er underordnet. Man skal ind et sted, hvor der er ordentlige hygiejniske forhold. Og der kan være vejledning af en sygeplejerske, hvis man har brug for vejledning i forhold til at fikse eller indtage sine stoffer. Det forebygger dødsfald. Næsten 300 om året dør af en overdosis i dag. Det kan forebygges fra dag 1 med 70-80%. Derudover så skaber det bedre sundhed. Der skal være tilknyttet læger og sygeplejerske, hvor man kan få ordnet sår, og man kan få vejledning i forhold til sundhed. Det skal være et godt sted at være. Der skal være et værre sted tilknyttet det her sted. Et sted, hvor man kan gå hen, få en kop kaffe, få et måltid mad og snakke med nogen om de ting, man har på hjertet, eller de ting, der som optager en. Der skal være muligheder for job. Skæve jobs. Vi skal skabe mange flere jobs à la hus forbi, som på stofbrugernes præmisser gør, at vi kan konkurrere mod at gå ud og rulle nogle biler for bilradioer eller en gammel dame på hendes punkt. Job er med til at skabe sundhed, er med til at skabe velvære, er med til at skabe værdighed. Derudover så skaber det en bedre kontakt til en målgruppe, som systemet og de eksisterende tilbud meget ofte ikke har. En kontakt, som er utrolig vigtig, når man er klar til forandring. Så skal man bruge den kontakt. Så skal man have den gode kontakt til stofbrugeren, så man ved, hvor skal du behandle hende. Hvad er du for en person, for et menneske? Og hvordan kan vi hjælpe dig, når du er klar til at komme ud af de her stoffer? Og som den sidste ting, som selvfølgelig også er interessant for os som beboere, det er, at det er konfliktnedsættende i de lokale områder, som er meget præget af stofbrugeren. Den konflikt, der har været i over 35 år på Vesterbro, mellem nogle af de mest udsatte i landet, stofbrugerne, og beboerne, erhvervsdrivende og turister på Vesterbro, den vil blive minimeret utrolig meget. Jeg håber, du har lyttet, og jeg håber, du har taget det til dig. Jeg håber, du tænker over det. Hvis du har brug for uddybende ting, så kontakt os.